den ler, den danser, den swinger, og den har et helt specielt, utroligt positivt, livsbekræftende indhold i alle sine detaljer. Jeg tænker pragt, jeg tænker lys, jeg tænker barok ornamentik, og jeg tænker glæde. Med fugaen, den anvendte Bach jo senere som sats i en af sine kirkekantater, nemlig kantate 110, som hedder Unser Mund sei voll Lachens. Så lachen, latter, glæde, henrykkelse, var den tekstlige association, som Bach selv anvendte til det her. Et meget vigtigt aspekt af den fjerde suites overture, i modsætning til for eksempel den tredje, er, at der er langt mere dialog. Vi har et strygerkor, tre strygerstemmer, to violiner og en bratsch på den ene side, og på den anden side har vi så tre oboer og en fagot, så vi har et blæserkor og et strygerkor. Og hele den her lange sats er bygget op på konversationsprincippet. Motiverne, temaerne flytter sig fra det ene, den ene gruppe til det andet. Så vi har tre grupper, som alle sammen konverserer med hver deres musikalske idé. Sådan en boogie-woogie-idé, som flytter sig rundt i orkestret. Til tider ligger den i bratscherne alene, så ligger den i de tre oboer, så ligger den i bassen, og flytter sig fuldstændig uforudsigeligt, som et sådan kaleidoskop inde bag alt det andet. Så en utrolig raffineret kompositionsmåde. Det forhøjer elegancen og videt og det scherzando-præg, som jeg bestemt synes, at den her sats har. I alle de andre satser har vi det her gruppeprincip med strygere og blæsere sat op over for hinanden. Men usædvanligt for Bach er den vidunderlige måde, han anvender fagotten på. Fordi fagotten spiller jo normalt i de her sammenhænge primært continuo-stemmer. Men Bach giver den i en lang række sammenhænge, og specielt i den anden bourré, giver han den. En fuldstændig fri, selvstændig linje, som ingen andre spiller, som nærmest går som sådan et meanderbånd eller en slange igennem hele musikens struktur. Det er teknisk temmelig krævende, og h-mol er ikke nogen god toneart for en fagot. Men det er noget, som jeg ikke tror, nogen anden komponist ville overhovedet have fundet på. Jeg tror, at de tekniske krav, som den her specielt fagotstemme stiller, måske nok bare er et eksempel på en bredere form for musikalsk humor for Bach. Det ville more ham og udfordre de musikere, han kendte, og sige, okay, du kunne spille min kantate i søndags, men kan du også spille det her? Det er ikke urealistisk, men det er noget, man lige skal kigge på et par gange, før man fyrer den af i praksis. Det lyder måske lidt naivt, men den illusion, jeg forsøger at skabe, det er, at vi alle sammen spiller den her musik
for første gang. Ikke at vi har kendt den igennem 20-30 år, om nogen er måske ved at blive lidt træt af Bachs orkestersuiter, som vi må indrømme høre til standardrepertoiret. Men det at ikke støve musikken af, men at spille det med den entusiasme og den elan, som musikken fortjener, uanset hvor mange gange vi så har spillet den tidligere, det forekommer mig at være et meget, meget vigtigt aspekt af det her. Den sidste sats, réjouissancen, finder vi ikke så ofte hos Bach. Det er faktisk mig, så vidt jeg husker, er det eneste eksempel, vi har på det. Og så sker der noget mærkeligt. Hvis jeg synger første violinstemme. Jam da ba da ba da ba dam bam ba da da dim dam bam bam ba da dim dim bam bam ba da dim dim. Helt tydeligt i 4/4. Men satsen er i 3. Satsen er i 1, 2, 3, 1. Så vi har polyrytmik, vi har to forskellige metrummer oven i hinanden. Et slagene kommer ikke på samme tid. Og den idé med at have to forskellige taktarter, bruger han også til allersidst. Hvor alting flyder. Harmonikken er blevet ødelagt. Vi aner ikke, hvad taktart vi er i. Igen et yderst raffineret eksempel på musikalsk humor, som det utvivlsomt er. Exactly. And we always don't end with a messa di voce. Yes.